Jeg går til Jøskenal. Mit navn er Dan Hedegaard Strykkenal. Her har vi IC3 toget 50-38'eren. Med røde dør. 54-38. 52-38 med røde døre. Nå, mit navn er Dan Hedegaard Strykkenal. Husk at smide denne video et like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Horsens Station år 2019. Og husk at gå ind og abonnere på Strykkenals video, og også min egen Dan Hedegaard Strykkenal. Eller så ses vi bare i næste video. Her fra Horsens Station år 2019. Mit navn er Dan Hedegaard Strykkenal.